Peter, lidt længere ind. Sofie, smil lige lidt. Kom derop og få noget kage. Hvis du nu tager dig af kaffen. Ja, men jeg skal ikke. Okay, okay, jeg finder lige en kaffe. Ja, værsgo. Kom her, jeg kigger ikke her. Jeg har været med. Det synes jeg er godt. Det er sådan, at jeg tog det. Jeg har lavet det.